Nu er en sump. Jeg synes stadig... Aha, du kan ikke nå mig. Hvad? Du kan ikke nå mig. Jeg er glad for, at jeg var i vandet lige nu. Jeg føler mig så meget som en troll. Du er en troll. Så nu køber jeg også. Hej hej. Farvel. Nej. Du kan få en gammel potion, der er brugt. Hey, der er for. Vi skal lige bruge af sol. Jeg har fået noget køer. Åh, der er mange. Jeg skal lige bruge af sol. Moo. Nej, sviske. Et får siger ikke moo. En ko siger ikke moo. Ja, det var jeg lige ved at sige, det er det værste af det. Fordi det gør... Jeg vil sige, fordi det gør det. Nej, får siger ikke moo, men ko siger moo. Fuck my life. Mobber. Det er sjovt, jeg har ikke fået nogen gris endnu. Det var faktisk mindre, at jeg skulle prøve de der sadler. Lol, har du dem med dig? Ja. Oh my god, så du går med sadler hele vejen. Nej, jeg har ikke fundet nogen gris. Øv. Fuck, hvor trist. Jeg har fundet en grotte. Hvad? Jeg har fundet en grotte, der ikke er så langt væk fra vores hus. Nej. Åh, der er sådan en nice ring. Hvor er du henne? Nede under. Jamen, jeg kunne ikke finde dig på vejen. Nu kan du godt droppe med at prøve at slå mig ihjel, fordi nu kan du slet ikke finde mig. Fordi jeg har taget shortcut. Nej, Sviske, du vil slå mig ihjel? Nej. Ej, men jeg vil bare lige slå dig ihjel. Kan du ikke teleportere mig hen til dig, ikke? Sådan, jeg vil ikke gøre dig noget. Jeg stikker bare et svær op i røven på dig, og det er da ikke slemt. For spider air. Du har ikke været spider. For spider air. Du har ikke været spider, Sviske. Så det kan du ikke sige, det kan man. Jo, jeg har lige sagt det. Jeg kan sige det. Det kan overraske folk, jeg har været der. Oh shit! Oh shit! Noget som skakklub eller sådan noget. Jeg kan godt se en vis sviske. Hvor du henne? Jeg kan godt igennem en grotte, og så kom jeg over til et bjerg. Og nu kan jeg se en numsens ben i luft, ja, i det fjerne. Sviske, jeg er bare vild. Det er sort. Det er godt. Nej. Jeg kan ikke lide at lade os, vi skal have hyggeligt. Good. No. Nu forlader jeg dig. Jeg har strabt mange for. Så jeg har strabt, så what? I'm strapped. Kom her, for! I'm gonna rape your ass! Okay. Nej. Jeg er hjemme. Så er jeg tilbage i huset. Og nu rører hun lige FK. Kan man høre. Du kan høre, at hun rører og slår mikrofonen. Så kan jeg teleportere hende bagefter. Det siger vi ikke noget om. Vi siger bare, at jeg ikke gør det. Kære hjem. Hvad? Hjemme. Er du? Mhm. Åh, okay, jeg havde planlagt, at jeg ikke skulle teleportere, så skulle du snakke teleportere mig, ja, jeg får en mine, og sådan noget, og så var det sådan, åh. Jeg kunne lige du efter Emma var. Hvad? Men nu hvor du sagde det, var sådan, I kan hjælpe. Nej! Jo. Sådan noget kunne jeg aldrig finde på at gøre. Åh, oh, jo. Nej. Nu er du fjollet. Nej. Jo. Lad os se, jeg har 12 bøffer. Ups, min bricks. Din bricks. I shit the bricks. You shit the bricks. I shit bricks in my pants. Nu må kraften være nederen en, der shit bricks. Hvordan laver man... det er sådan, man laver blik. Man blander bare hvidt uld sammen med bliks. Det var nemt. Hvor mange sort har du nu? Jeg har 3. Værsgo. Er det mig, der skal lave ansigtet? Ja. Okay. Vi skal også bruge det til fødderne jo. Der er masser. Så er det i hvert fald mere, vi skal bruge. Så får vi i hvert fald brug for det hele, vi har. Nej, der er ikke så meget, der skal til. Jamen, så får vi brug for det hele, for vi skal også lave fødderne. Det skal også være sort. Men det kræver ikke så meget. Jamen, en lille smule alligevel. Det kræver ikke så meget.
Så vil jeg lave ansigtet. Må jeg få noget brunt ord? Jo, hænger. Vil du gerne have noget? Det må du gerne få. Ja. Tak. Så går jeg lige op til bingene. Så laver jeg det søde kawaii face. Sådan der. Nå, der røg lige ind i skiltene. Ja, for det må vi sætte på inden. Det er da dumt, egentlig. Ups. Ja, det er lidt dumt. Nå. Så bare giv mig skylden. Ja, ikke? Det er også der er inde på, og du er ikke mig. Ja. Åh, hvor nice. Nu bliver den altså nice. Den kommer til at se sød ud. Sådan der. Sådan. Jeg havde min mus. Den trykker hele tiden 2 gange. Du skal have dig en ny. Ja. Ikke mere biltemas, væske. Grunden til at bruge biltema, det var også kun på grund af, at jeg tegnede rigtig godt med den, men nu har jeg jo en tabletten, så nu behøver jeg jo ikke sådan rigtig at gå efter en speciel mus. Nå, så du vil ikke have noget specielt? En mus, det er så specielt. Hvad hvis du sådan en hacksen, der var mega komfortabel at bruge og mega nice? Det kunne være ret fedt. Det vil jeg ikke engang have noget imod. Ja, så ved jeg, hvad jeg giver dig i følelsesgave. Okay. Siske, har du flere sort nogen? En. Ja, den mangler en til året. Jeg kan bare gå ind for at smadre året. Har du mere uld? Og det mangler stadig armene. Fuck! Jeg har uld. Jeg har 17. Altså er hvidt uld? Ja. Perfekt. Hvor mange blækposer har du? 0. Du behøver ikke crafting table til at blande det, nemlig. Nej, det er rigtigt. Fordi det er kun, den bruger kun 2 slots. Slots. Den tænker også slot. Jeg tror, det er en ret på joke. Ja. It's over you. En slut. En slut? En slutning. Så er det slut. Jeg skal ikke lave sort uld. Ups. Sort humor. Sort humor. Ja, ikke? Oh my god, tysk. Jeg har virkelig sådan en ring humor. Jeg kan ikke gøre for det. Nej, den er meget god. det får vi at vide, den ikke er lige om lidt. Ja. Hvorfor er vi hele tiden... Vi synes hele tiden, vi løgner med, det der får vi at vide, og det der, og det er bare sådan, og det der, og det der. Vi er bare så gode til forudsige ting. Ja, ikke sådan, vi er bare psykiske. Ja, that's so raven, ikke sådan. Ja, helt vildt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde den serie. For du kan lide den? Jamen på en eller anden måde, jeg ved ikke, for at jeg havde det der med, at de aldrig nogensinde fandt ud af, at det var deres egen problem, fordi at de altid, altså nu ved jeg godt selvfølgelig, at når det var, at hun har set deres syn, der er det vil ske, at de kunne lige så godt lade være med at gøre noget ved det, fordi i det, at de ved, at det sker, der ved de, at lige meget hvad fanden de gør, så sker det. Og de kan ikke gøre noget imod det. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er sjovt, at de kan ændre sådan lidt på historien. Jamen, men fordi de ved jo, at det er jo synd, det er jo noget, der sker. Så du kan jo ikke ændre på noget, du har set vil ske. Lol. Og alligevel så prøver de på det ved hele fucking gang. Det er så virkelig en lidt underlig serie. Så de burde da have lært, fuck my life, nu pisser jeg på gulvet. Jeg må hellere tage kluden frem, når jeg gør det. Det må egentlig være ret trist sådan, hvis nu du kunne se et syn, så se, jeg pisser i sengen i nat. Det er faktisk sådan lidt underligt. Har man så nærmest ikke afsløret handlingen? Jo, men man har afsløret handlingen, men nu skal de stå og ligne idioter, mens de prøver at undgå problemet. Ja, okay. Jo, det er det gode på. Det er gode på, at de skal ligne idioter. Nu skal de sådan noget dumme ud. Jeg ved ikke, for jeg var bare ikke så vild med den serie. Jeg så heller ikke så meget sådan nogle Disney-serier. Ja, jeg synes det er synd, at Disney Channel er næsten kun blevet til de der serier nu. Jeg synes det også, det er nederen, at hver eneste Disney-skuespiller, de der unge, de skal altid synge. De skal virkelig alle de der Disney-figurer kan synge. Det er sådan, det er nærmest blevet et krav nu. Det tror jeg faktisk altid, der har været egentlig. Men det er bare alligevel trist, at nu handler næsten alt om musik. Og det, jeg synes, det er så typisk sådan noget USA og Disney og vi unge mennesker, vi lever bare det perfekte liv i USA og sådan noget. Jeg hader sådan noget. Ja, det der typiske med, det er US, stripes, that's fab med flade om det eller andet. Jamen, det er bare så fake, jeg hader at se på det. Fordi det er bare det der med, jamen, så har vi bare et godt liv sammen, og vi har bare det bedste sammenhold nogensinde.
Ah, men det er vores flag, ikke? Det var så awesome. Det repræsenterer bare alt. Og hvis nu du ser flaget, ikke? Så får du så meget Jason Payne, så du bare, åh, flag! Og boner. Ja. Yeah. Velkommen til Disney. Ja. Ej, men det er også bare irriterende det der med, at hvis du ser Disney Channel nu, så er der næsten konstant, er der ikke nogen tegnfilm. Så, siden hvornår er ens opfattelse af Disney, de der med rigtige mennesker. Min opfattelse af Disney er tegnfilm. Ikke sådan nogle klamme sketch-show-agtige noget, som alle de der Zack & Cody og alle de der. Så det var okay i starten, men nu er det kun dem der jo. Jeg synes, det er ret trist, fordi at nu er det også det der med Jetix og Disney. Er det ikke noget med, de arbejder sammen, hvor de har lavet Disney XD eller sådan noget? Ja, XD. Det er flere tegnefilm på. Ja, det er nemlig det. Det er nærmest kun der er tegnefilm, fordi Disney Channel, det er nærmest begyndt også at gå hen og blive til en ikke-tegnefilmskanal. Vi skal godt bare snart kalde den live action. Okay. Det ved jeg ikke, men non-Disney, kaldt den Disney non-tegnefilm. Det lyder dumt. Disney non-tegnefilm. Disney ikke tegnefilm. Skal vi ikke sige Disney non-tegnefilm? Jo, lad os det lyder så sejt. Ej, det er virkelig så dårligt, at de har ændret, altså bare det der med... Og så sletter de sådan noget som Barn Dave. Fuck det. Og det var en rigtig god serie. Det var virkelig, virkelig sjovt. Det kom meget på Toon Disney. Ja, det synes jeg, det gjorde det. Jeg savner Toon Disney. Jeg synes, det var der, det sjove var. Det sjoveste var der. Ja, nemlig. Det var alle de der gode, klassiske tegnefilm, der var på Toon Disney. Men så begyndte Toon Disney også at komme sådan lidt nederen tegnefilm, hvor det hele kom sådan nogle nye nogen. Og så gad jeg heller ikke at se det mere. Det er og så sørgeligt. Og så mister vi kanalen, og så savner man det igen. Findes den overhovedet mere, egentlig? Nej, nu er det blevet til Disney XD, jo. Ja. Jeg synes stadigvæk, det er sjovt, at jeg undrer mig virkelig over, om den person, der fandt på navnet, egentlig har nogen anelse om, at det er en smile, der griner. Det er faktisk så rigtigt. Der har jeg længe undret mig over, om personen faktisk var opmærksom på det, dengang de fandt på Disney XD. Eller om de bare lige pludselig, sådan, hvor der bare bagefter nogen, der lige har fortalt det til dem. Det er cool, ikke? Sådan. Det er Disney XD. Ja. Disney, det er bare sådan, ikke? Det får folk til at flække og grine. Did you see what we got did there? Vi har nøglebriller på. Det er bare negativt over mig selv, det der. Det er stadig fedt, du har kun set dine briller. Ja? Det er stadig fedt med dine briller. Ja, at fordi vi skulle analysere noget med sundhed og sådan noget i design. Ja, eller det var i hvert fald mit emne. Og så var det sådan, at hvad fanden skal jeg have en for sundhed, så valgte jeg så at analysere mine briller. Det er ret fedt alligevel, at man lige kan tage det frem. Ja, det passer sådan rimelig godt ind, fordi mine briller er designerbriller. Og det kunne faktisk, det ville faktisk være så sjovt, hvis du glemte dine briller lige den dag. Det er sjovt, at jeg er før ved at glemme mine briller. Seriøst? Ja. Jeg er før gået i skole, og så tænkte, der er et eller andet, der mangler. Og så mærkede jeg på mit ansigt sådan lidt, jeg har ikke briller på. Og nej, det blev det værste her. I går, da jeg skrev, så skrev jeg lige et PowerPoint, og så skrev jeg, at de er meget diskrete, og at de ikke rigtig, sådan, du lægger ikke så meget mærke til dem, og de er også meget letvægt, så du lægger måske ikke selv så meget mærke til dem. Hvad gør jeg så, da jeg går i seng? Jeg ligger mig med hovedet på puden og tænker, hvad fanden har jeg briller på endnu? Og så har jeg briller på, da jeg lagde mig til at sove. Det er aldrig sket for mig før. Jeg har aldrig lagt mig på sengen uden at have taget brillerne af. Det gjorde jeg så i dag. Fuck, hvor underligt egentlig. Det er lidt sjovt. Det er magisk. Ja, yeah, it's magical, it's Disney. Jeg skal ned, og så har du fået mig herop. Jeg lander lige her. Dit store hoved. Hey! Og jeg går lidt under, hvor du er fra. Sådan der, hvor du bare går op sådan helt rent også, og man ikke skal ned. Hey, kan jeg vide? Hey, skal vi ikke sove, så det bliver dag? Nu sådan er du heldig bygget i forhold til det der med at have en elevator. Fordi prøv at tænke, så laver en elevator lige der, ikke? Så ser det ikke så godt ud. Hvad det, vi har i? Det eneste er, så skal man lave en elevator, der går op herindtil. Til udenfor. Sige, skal der nogle monstre ned, han jeg kan ikke... nu kan jeg sove. Ja, det kan jeg heller ikke. Sov.
Nu slår jeg dig, nu slår jeg dig i skridtet. Jo. Nej, nu kunne jeg. What the fuck var døren, der åbnede? Var der det? Mm? Der var lyden af en dør, der åbnede, mens du sov. Jeg hørte det faktisk. Sådan, what? Var der en zombie, der lige gik indenfor? Okay, nej, du skal ikke en zombie. Hvad så? Et skelet. Så bare sådan, please save me! Og det var bare så godt lavet sådan, hvorfor gik det skelet ind i vores hus? Uden at slå os. Det bedste er, det bare sådan, det var bare røvligt ligeglad, den gik kigget ikke engang på os, den blev bare indenfor. Det er også fordi, at altså, skeletterne de har et AI, der siger, at de skal komme væk fra solen. Men jeg har aldrig sådan regnet med, at jeg kunne finde på at stå inde ved en dør og bare sådan, please open, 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 og så bare, Og det er virkelig godt. Det er virkelig godt lavet. Og det var bare så random, jeg skal seriøst se det, når den kommer på YouTube. Enig. Hvordan kan man lave elevatoren? Ding ding ding. Ding ding ding. Det er stadig mærkeligt, at går intermænd rundt, når de ikke er beregnet til at kunne gøre det om dagen. Måske var verden bugt. En bugt verden. Hvorfor har jeg ideen, at folk kommer til at grine af mig ved det her design af en elevator, at de prøver at lege med? Lade. Fordi jeg prøver bare at lave sådan en simpel en. Jeg tror bare ikke, det vil lykkes så godt. Oh, wait a second, det vil jeg ikke kunne lave. What the hell? Hvorfor er der et skelet indenfor igen? What? Der var et skelet indenfor, der var lige pludselig noget, der stod inden i mig og slog mig sådan. What the fuck sker der? Og så var det et skelet? Jeg er skræmt. What the hell? What the F? Jeg elsker bare, de skeletter, de er så random. Ja, det skal jeg sige. Det er skræmmende, Sveske. De vil gerne rape mig. Nej. Nå, vil de ikke? Nej. Hvorfor ikke? Hvem vil ikke rape mig? Okay. Alle vil da gerne rape mig. Ej, det lyder klamt. Voldtægtsoffer. Ja. Nej. Det virker næsten den der design, der er nogenlunde, jeg har kigget på at lave. It's a trap. Det virker faktisk nogenlunde. Men ja, det er lidt klunky. Klunky. Især hvis man skal få klunky. Især hvis man skal få lidt klunky. Det er der faktisk næsten. Men jeg har skabt et æble. Det skal bare kunne gøres automatisk. Jeg har skaffet et æble. Har du? Jeg har skaffet to æbler. Æble? Ikke æble. Du har skaffet et æble? Jeg har to. Jeg har ingen idé om, hvordan man skal designe sådan noget der. Oh. Jeg har aldrig designet noget lignende i Minecraft før, så det er lidt svært. Ligesom at programmere noget nyt. Ja. Ligesom det kunne være fedt at lave Karin Numse, sådan man kunne spille co-op i det. Jeg ved hvad jeg gør! Jeg laver bare, man kan spille co-op i Minecraft i stedet for. Okay. Det er meget nemmere, fordi så skal man ikke lave noget netcode. Det ved du ikke engang mere. Nej, det er derfor, det lyder sjovt. Netcode. Netcode. Det er koden, der skal styre det med nettet. Det er nørdet. Ja, ikke? Jeg har fået et æble til. Jeg kan godt lide. Det er nørdet. Jeg har fået et æble til, altså. Så hurtigt skifte emne. Åh, der er dybt her. Jeg tror, det bliver et problem at lave det der, i forhold til, at vores kælder er lidt cramped. Man kan ikke gøre det så pænt. Det bliver sådan lidt. Altså, det gør ikke noget, hvis det bliver cramped. Bare sådan, så længe vi kan bruge det. Er du sikker på den der? Jeg har ikke set den, men jeg tror, den er flot. Nej. På ingen måde. Det er mere eksperimentering lige nu. Eksperimentering? Ja, eksperimentel. Ja, altså, dumme træer. Vi har ikke fået så mange æbler. Æbler? Æbler, æbler. Æbler. Ævler. Ævle? Ævle, ævle. Ævle, dævle.
Vi holder lige. Ja, meget. Okay, jeg har 3 æbler. Det er helt perfekt. Er det? 3 er i hvert fald okay. Så kan vi lave flere guldæbler. Oh, nice. Guldæbler er godt. Ja. Prøv at se, hvis man kunne lave guldæbler i virkeligheden. Det var nok smage lidt ulækkert, men... Jeg tror ikke, det ville være ret lækkert. Jeg havde ikke lyst til at smage. Al. Havde du lyst til det? Au. Jeg vil også gerne prøve at lave guldæbler. Vi kan lave kandiserede æbler. Ja. Yeah. De er mærkelige. Jeg har aldrig smagt sådan en. Nej, heller ikke. Oh, men det er heller ikke sådan, jeg sidder og tænker, jeg har ikke så mange kandiserede æbler. Jeg føler mig som en nag. Jamen, det gør jeg nemlig heller ikke. Det var sådan, jeg okay, godt sviske. Prøve at smage. Hvis det er derfor. Se, kan du se den her, ikke? Det her, ikke? Lift der. Mm-hmm. Ideen er også så bagefter sådan, at den sådan ligesom trækker ned. Så det er sådan, ligesom det falder. Men hvordan jeg vil gøre det, ved jeg ikke. Det er dig en gåde. Ja, det er mig en gåde, hvordan jeg skal lære. Det. What? Lav den ikke lige sådan en? Jeg hørte godt nok noget. Det kan løbe godt. Så skal jeg fjerne den her? Lukker de alle sammen på en gang? Oh my god. Perfekt. Virker den? På en måde. Prøv at sende den igen. På en måde, for den skal trække sig sammen helt nemlig. Så skal signalet starte op fra. Kom op. Nå ja, æbler. Nå ja, mine ævler. Mine store ævler. Det lyder forkert. Har du store ævler så? Nej. Åh. Jo. Hey, måske. Måske har jeg det. Maybe. Skal vi se. Jeg er ikke sikker, altså, men... Det er et forsøg, hvad er det? Jeg går lige og graver hele kælderen op for at lave det her. Og så bliver kælderen helt bollet, sådan, jeg har lavet noget, men nu er det også sådan grimt. Ja, så må vi bare bygge den om. Ja. Det er det, Minecraft er til for. Det er for at bygge ting. Er det egentlig ikke for at bygge ting? Hey, den samlede den op! Er det godt? Mhm. Jeg ved så ikke bare, om det var på grund af en fejl, at den gjorde det. Okay, nu er de alle sammen skubbet op. Den samler den ikke op. Virker det ikke? Nej, og det er godt, at der ligger kul under vores hus. Gør det det? Ja. Fedt nok. Det er altid nemt at finde kulde. Lad os lige prøve at se, for hvis den kan samle den der sammen, så vil det virke. Kan jeg vide, hvad den mest kendte mod det er? Det ved jeg ikke. Hey! Jeg gider den. Prøv lige så. Lige nu. Den trækker den ene led. Det gør den! Prøv. Den sidste mangler bare lige at blive trukket ned med. Det er det eneste, der mangler. Så der mangler noget lige til den, der tænder der. Er det så her, vi skal spørge alle på YouTube, hvordan man laver det? Nej. Jeg kan selv. Stedig. Det er godt at være stedig. Ja, nogle gange er det faktisk ret godt.
Så hvis man gør sådan her, og så sådan der, og så skal jeg sådan en der. Jeg tror måske, jeg har det, så skal kan man se? Det kan man se. Okay, nu er den åben. Nu er den åben. Den er der faktisk næsten. Jeg synes, den virker fint. Men den skal bare lige kunne trække sig sammen. Det er det eneste, der mangler. Oh. Okay, det gør den for hurtigt. Sådan der. Okay, nu ser vi, om man kan trække sig sammen. Nu går den op. Den går så ikke højt nok op. Åh. Hvorfor? Åh, jeg ser. Er det jeg står på den? Ja. Det ændrer ikke noget. Hvor mange æbler har du? Jeg har 16. Åh. Oh. Du har ret mange så. Ja. Jeg har 9. Hvorfor har du ikke flere? Jeg ved ikke. Du skal have flere sviske. Giv mig! Nej. Bæren! Nej. Åh, oh, nå, no, nå, no, nå. No. Okay. Det var det godt for. Og jeg tror også, det betyder, at vi også snart går. Oh. Har du set klokken? Åh. Oh. Der er blevet ret mange meget hurtigt. Ja. Jo. Oh. Så ja. Yeah. Hvorfor virker det ikke? Det her, det kommer jeg til at sidde rode med. Oh. Nå, er det slemt? What the hell, det der kan ikke slet ikke altså gøre. Åh. Oh. Wow. Ja, det her det er noget, der kommer til at tage sådan tid for til at virke. Vil det... tror du, folk vil se det, eller...? Jeg ved ikke helt, om det er så interessant at se mig prøve at få det her til at virke. Eneste er der mange, der så mine andre Redstone-videoer, men jeg tror ikke, der er så mange, der synes, det er så interessant for mig til at prøve at se mig få det til at virke. Nej, det er også det. Det er sådan lidt, fordi jeg vil helst gerne prøve selv at designe det, i stedet for bare at se på en eller andens design. Det er sådan lidt nederen. Skal vi så sige, at vi går? Nu? Ja, så kan du lave dine ting færdige. Nå, jo. Det kan vi godt. Åh. Jo. Du må gerne lave det, hvis det er. Ja. Jeg skal gerne lave. Nå, men det finder jeg ud af. Hvad bliver ramt af? Jeg er ved at dø af sult. Så jeg skal passe på. Okay, jeg finder ud af det her bagefter. Ja. Så... ja, det har været en fin dag, bortset fra, at jeg har ødelagt kælderen. Fuck det. Hey. Vi har fået lavet hele kawaii. Vi laver en statusopdatering. Ja, vi har fået lavet kawaii numse færdig og lagt alle tingene i kisterne. Fisk! Rigtig superheldig opdatering. Vores helte har i denne her episode fundet 8 diamanter og en masse har lavet numsen klar, så deres hjem er helt færdig. Robin sover som Rita og skider ind i fjæset. Og Robin sover i sengen og mister sin pickaxe. Godnat nu. Jeg er vågnet op. Det gør jeg også. Det gik ikke så godt. Au! Au. Så. Tak for smad, folkens. Kan du sige farvel?